kan vi ikke tage os selv, jo. Men ja, udover os, det er klart. Så... Altså, Holger. Holger vil gerne være klog. Vil gerne være klog. Nicolaj Larsen er rimelig klog. Er også rimelig klog. Blå. Blå er ekstrem. Vi giver til blå. Er blå han professor? Ingeniør. Ja. Professoren. Ja. Hvad får han? Der er ikke nogen, der når ham. Det er sokkeholderne her. Så blot vi har klog firma. Han vil nok også gerne have den. Jamen, det er også det. Det er også det. Altså, man kan sige, der er ingen tvivl om, at Blåbjerg er den klogeste på hele holdet. Altså, det er han jo. Men klog, det er jo også sådan en, der virkelig gerne vil være klog. Jamen, det er rigtigt. Tænker jeg. Og måske mig selv. Eller Nicolaj. Det melder du op. Okay, så. Ja, men jeg vil gerne melde den op. Altså, det har set godt ud i time-out, når vi har spillet det. Jeg vil sige, der har du været der var farlig her. Ja, jeg har fået nogle gode spørgsmål. Ja. Ej, men det er Blåbjerg. Ja. 100%. Jeg har boet sammen med ham i 2 år i trækkenlisten. Vi er meget, meget enige. Det er Jacob Blåbjerg. Ja. Bare den uddannelse der, den er ingen af os, der vil forstå. Ja, den må gå til Blåbjerg. Ja, han er... Det kan være, vi bare skal tage den. Han er, han er bare klog. Det er ikke fordi, han er en klog. Det er altså bare fordi, han er klog. Altså, ja, det er han. Så... Søn af professoren. Ja. Det er gode forudsætninger. Ja. Så, Jacob Blåbjerg. Ja. Velkommen tilbage, og Dan, valget er dit. Jeg nubber bredbånd til en halv hund. Hvilken bredbåndshastighed dækker de fleste danskers behov? Torkild? Det er ikke det rigtige svar, Jan. Torkild er ikke nogen bredbåndshastighed. Har Dan måske et bud? 50 megabit. Tommel op! Helt rigtigt, og lige nu kan du få 50 megabit Stofa bredbånd for kun 50 kr. Om måneden i 3 måneder, inklusiv trådløs router. Se mere på stofa.dk.